Goddag. Nej, så her ham her Emil. Vi vil bare lige tjekke bolse. Så lige herovre. Okay, så tænder vi. Jeg skal lige skrue lidt ned på lyset her. Godt. Og så tænder vi på den her, og som vi nok ved, så forstyrrer spillet radiosignaler så. Vi er lidt hurtigt info. Vi er fra Nordjylland, og hvis der er nogen af jer, der er det, så smid lige et like. Så fordi hver fredag, så kommer der noget, er der nogen, som er på alle mulige steder, spooky steder rundt omkring i Nordjylland. Så ja, det var lige det. Okay, nu skal vi se om det lille der. Okay, nu skal vi se om det spiller. Det var ikke noget, det var bare... Og hvis der er nogen mod min computer, så er det bare fordi... Lige herude. Det skal altså gøre sådan her. Skal jeg have en computer? Ja. Undskyld, hvis man kan høre noget musik nu, det var vores mor. Det er ikke min mor. Altså min mor, som der hører lidt højt musik. Fuck! Der var noget her. Jeg afbryder lige hurtigt. Det var godt! Sluk i den der. Ja, hvis du bare lige hente noget. Det ved jeg ikke. Ja. Nej, jeg skal bare heller ikke sådan. Det er sådan en smart drone her. Det ser godt strøm. Det er det ikke. Se så. Ghostbusters! Okay, så når vi har hørt den lyd der, så skal man jo lige tjekke. Så skal han jo åbne det skab, han har fattet noget ud af skabet. Der faldt en støvsuger ud sidste gang. Det er også været en mus. En mus, der affodrer radioforbindelsen. Rosinen, den ligger herinde, den er råden. Jeg så også finde på et eller andet derinde. Okay, så spørger vi. Jeg skal lige gøre det. Nå, prøv lige med den der. Ja. Fuck, der var et udvalg. Der var et udvalg! Nej, det var ikke. Der var noget. Det var nok på en base. Så bare slå den igen. Okay, så kan vi lige ud og spørge, om der er nogen. Ja, tak. Jeg skal også lige have noget. Okay, er der nogen, hvis der er, så må jeg meget gerne give et udfald på den her. Der var ikke noget. Okay, vi prøver den gamle. gammeldags metode, okay? Er der nogen, og hvis der er, så må I meget gerne give en lyd fra jer. Okay.
Hvis der er nogen, så må jeg meget gerne give en lyd. Bare på det her Det klaver. er mikrofonen her. Eller på klaveret. Eller det er bare lige... Hvis der er nogen, må I gerne give en lyd på klaveret. Eller på mikrofonen. Er der nogen, så må I gerne give en lyd på klaveret. Eller... Det skal jeg også. Hej. I luk for helvede! Så er jeg også... Så har vi også prøvet det. Så har vi også prøvet det. Jeg tror, vi er på følelser. Hvis I tror på, at det var rigtigt alt det her, så giv den en like. Hvis I ikke gør, så giv den en dislike. Eller I må gerne kommentere. Så vi siger farvel. Hej hej.